Hej og velkommen til DigiPipi. I dag skal du lære at lave et hyperlink på programmet Wix. Du starter med at gå ind på deres hjemmeside. Vi tager den her side, som vi redigerede på sidste gang også. Sådan der. Her der har vi vores fine banner og vores baggrund. Så skal du klikke på det her lille plus, som er ude her i venstre side. Sådan der. Så går du ind i den her kategorien-knap. Så er der en masse forskellige knapper, du kan vælge. Jeg tror, vi tager den her med 3D-effekt, så du kan se. Sådan der. Ja. Den tager vi. Nu tager vi lige og forstørrer den lidt, så vi kan se, hvad vi arbejder med. Jeg vil gerne ændre den her tekst, hvor der står knap. Så vi går ind under redigere tekst. Nej, erstat tekst over. Sådan der. Her der kan du se, der står knap. Og det er den tekst, som kommer til at stå inde i midten af knap. Jeg tror, vi skriver klik her. Og et udråbstegn. Gå ind på DigiPipis Instagram profil og finder billedet. Jeg synes, det er vildt nice. Så skal vi tage og kopiere linket herop. Jeg højreklikker bare og klikker kopier. Bagefter så går du ind på din egen hjemmeside og så ind i det her linkboks, der siger du sæt ind. Så har du simpelthen lavet dit hyperlink. Det er super nemt. Og en rigtig, rigtig hurtig genvej. Sådan der. Så tager vi den og den lidt mindre. Den behøver jo ikke at fylde hele siden. Og så tror vi tager tilføjende teksten, så folk ved, hvad det her link går ud på. Sådan der. Så ser vi at redigere tekst, og så tror jeg, vi skriver klik her. Klar. Klik på denne knap for at se DigiPipis julepynt. Den nye Star Wars. Nej, den nye droide fra Star Wars. Star Wars. BB-8. Sådan der. Sådan der. Så går du under hjemmeside og ser, og klikker på se publiceret hjemmeside. Så kan du simpelthen se dem, som klikker ind på din hjemmesides synsvinkel. Det lyder meget indviklet, men det er sådan, det fungerer. Her der står din tekst, og der kan lige se, der er en stavefejl, der skal ikke stå far, men der skal stå fra. Så kan du klikke her på din knap, og så kommer du simpelthen ind på Instagram. Altså DigiPipis hjemmeside. DigiPipis Instagram, undskyld, med estruen. Håber du kunne lide den her video, og at du lærte noget af den her video. Vi ses næste gang. Get it drunk.
I was sleeping in the edge, holding something we don't need.